Man kan altså sagtens være ung leder og have et familieliv og også prioritere familien, samtidig med, at man varetager sit job. Jeg hedder Sissel Nørgaard Andersen, og jeg er leder for produktudviklerne, ingeniørerne og dokumentationsspecialisterne i afdelingen Develop and Optimize Accessories. Det vil sige gardiner og markiser og rulleskodder, som jo er det, der primært bliver lavet her i Skjern. Jeg er uddannet designingeniør fra SDU i Odense, og jeg kendte til Velux i forvejen. Jeg kendte ikke så meget til Velux Skjern, og havde faktisk ikke noget tilhørsforhold til Skjern. Jeg er selv fra Esbjerg. Var lidt i tvivl om Skjern lige var stedet for mig, og sagde egentlig til min daværende kæreste, nu mand, at jeg kan jo bare søge videre efterfølgende. Skjern, det er nok ikke lige noget for os. Og jeg tror ikke, jeg havde været ansat mere end en måneds tid, hvor jeg så måtte sige til ham, vi bliver nødt til at flytte i nærheden af Skjern, fordi det er fremtiden for mig at være her. Så det er sådan den korte historie, hvordan jeg endte her. Så var vi i den situation, at teamet voksede, og min leder ikke hun havde simpelthen ikke tid til at have ansvar for så mange. Så hun spurgte mig, om det var noget, jeg kunne være interesseret i. Hun mente, jeg ville være god til det, og det kom jo bag på mig. Det var ikke lige noget, jeg havde set komme, men det var også et tilbud, jeg ikke kunne sige nej til. Jeg har en datter på 2,5, og så har jeg nok også svært ved at skjule efterhånden, at vi har en mere på vej. Og det kan sagtens lade sig gøre. Jeg skulle næsten lige til at sige, uanset hvilke type stilling og hvilke type baggrund og hvilket ansvar du har i Velux, så er forholdene optimale i forhold til at kunne varetage privatlivet, familielivet også. Og det er en kæmpe gave, skulle jeg til at sige, den fleksibilitet, der er. Og der forventes ikke af mig, at jeg lægger flere timer end det, jeg er ansat til. Jeg kan sagtens varetage mit arbejde uden at lægge flere timer, som måske er den fordom, man kan have inden for ledelse, i hvert fald i nogle brancher.